Hej og velkommen til. I dag der står jeg inde på Ever PvP, og så spiller jeg noget Kit PvP. Så jeg står lige her i starten, hvor man skal vælge sin kit, og jeg har et tekstepack på. I må godt skrive ned i kommentarerne, hvis I synes, at det er irriterende, eller I godt. Og jeg har faktisk en af mine venner med, han hedder Emil. Emil? Ja, jeg har så ikke startet min video nu, men det gør jeg nu. Hej. Okay. 3, 2, 1. Hej. Ja, men... Og jeg har kun de første kits, fordi jeg er noob. Men Emil, han har... eller min ven Emil, han har også en kanal. Ja. Så ja. Og han har alle niveau 2 kits. Der kommer en nu svampen. Jeg har 700 og... Han har What alle the niveau fuck? i niveau Ja, niveau det er awesome. Emil, vil du ikke godt give mig noget XP for helvede? Jeg har ikke engang 100. Jeg har ikke engang... Jeg går stadigvæk op i det store istårn. Nå! Der er... Okay, han siger... Au! Det er jeg ikke. Au! Gå væk! Gå væk! Så nå. Emil, lad være med at gå op i det store istårn. Der er en, som du skyder. Og hvad så? Det vil jeg skulle ski på. What? Der er en, der kun har 16 kills, som har svampen. What the... Du skal dø. Flækkede lige ham med svampen. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Nå. Og der er også EP nede i beskrivelsen til Ever PvP. Den er ret is. Der er en efter... Nej, det ser ikke ud til, at han er efter mig. Det er For helvede, du skal jo dø. Jeg flækker ham. Han har svampen. Han har kun 16 kills, som det også passer. Hvor er han? Han er nede i grotten ude i junglen. Okay, ja. Altså, Han skader. Jeg fik ham. Hvilken grotte? Nå, jeg har bananer. Har du lige fået bananen? Nej. Fuck dig, Emil. Ej, for. Okay, der er en, der er AFK. Han var ikke AFK. Jeg går ind i junglen. Emil, nej, jeg henne i den er så ikke henne i junglen. Jeg er så på vej ud i isverdenen nu. Nå, jeg tror, I know what det er den der store grotte, det her. I know what you mean. Ja, der kommer jeg frem med bananer. Ja, jeg kommer nu. What is the best in the world? Banana, next to a banana. Jeg er helt hen i bunden af isverdenen. Flækker der! Ja, men jeg kommer op nu. Jeg kommer op af grotten nu. Frode, der kommer en. Det er mig, der kommer løbende her. Ham, der er foran mig. Der kommer en, Frode, foran mig. Ja, jeg ved det. Hjælp mig. Ja, men jeg kan ikke. Emil, hjælp mig for! Jamen, jeg kommer jo. Hjælp mig nu! Hjælp mig! Og Emil, det er ham, der Emil lander. Ja, sådan der. Jeg havde et halvt HP, men nu der kommer en. Jeg døde. Døde du for helvede, Frode? Ja, men undskyld, jeg er ikke god til PvP eller Kit PvP. For helvede. Det andet kit, det kan jeg mærke. Ja, det kommer ikke til at gå godt. Hvis der er kit, du skal tage, så er det Warner. Ja, det... Okay, der er en uden armor eller noget. Han har 15 drab. Eller kills. Is. Du skal jo flækkes. Jeg vil ikke dø med bananaen. For satan, de skader jo ekstremt meget. Tag dem der ikke tag mig, okay. Ja, okay, jeg tror lige, jeg fik 2 kills der, mand. På videoen. Is. For helvede, jeg kan ikke ramme ham. Fuck ham, der han er hacker. Han har 8 kills, han lige flækket en, jeg ikke engang kunne flække. Så man det også passer. Hvor mange kills? 78, mand. Jeg fik ham, Frode. Kom ned i grotten der igen. Okay. Okay, så du er nede i grotten? Ja. Okay, så kommer jeg. Og husk nu, skriv ned i beskrivelsen, hvis I vil have teksterpack på, eller hvis I ikke vil. Der er kommet en. Jeg tænker, her, tag nogle ting. Jeg har et par diamantstykker til dig. Frode. Jeg vil ønske, der var en bedre hjælp. Unbreaking 3. Nej, jeg smed lige en protection 1 hjelm. Må jeg godt få den? Den har jeg ikke. Frode, jeg har et bedre sværd til dig. Jeg har et enchanted stigersværd til dig, hvis du gerne vil have det. Okay. Her, jeg har 2 faktisk. Prøv at se, hvad jeg har i hånden. Jamen, bare smid. Er det det her? Jamen, nej, men prøv at kigge, hvad jeg har i hånden. Banana. Jeg hader dig. Jeg flækkede ham, han havde kun... Jeg har smidt... Hvad smider det til mig? Jeg har smidt det, ligger lige der. Under dig. Vi er bare ready til at flække alt. Kit Warrior XP level 40. Du sør 0. Drab. 30 kills mere, så har jeg 800.
Wow. Men En Emil, anden hvis der kommer dusør på dig, så går den nakke dig. Ja, hvis der står for eksempel, står du sør 1, så får du 1 XP level. Det gør ikke særlig meget, men... Hvis du for eksempel står XP du sør 1000. Så må jeg godt nakke dig, ikke også? Der er en lige her, der er en lige her. Der var også Warrior, en bagved. han har diamanthjelm. Jeg flækker ham. Kom her. Ja, jeg kommer. Han løber igen. Hvad, men Han er væk nu. Skal vi ikke bare tage dem her? Han er... Jo, de kommer. Det er en ninja. De her, de er easy, mand. Fik du ham den ene? Au, du slog mig. Sorry. Så går I i vandet for helvede. Ja, det tænkte jeg ikke rigtigt på. Ham her, han har kun 2 kills, så er det også spasser. Der mangler også spasser inde i den her server. Ja, men hallo Emil, måske så er de nye. Ja, men så er de også spasser. Hvorfor? Den her. Jamen, Fordi jeg fik ham der med 2 kills, mand. Jeg er ikke bare... Badass. Okay, Emil. Der er bare party in the house her, mand. Sorry, Frode. Jeg skød dig. Flyt dig. Er du der også? Jeg troede, du var flygtet. Ja, er der. Okay, ham der, han er klog. Han drikker sup. Så er det også. Han har ikke engang særlig mange kills alligevel. For satan. Frode, jeg har en bue til dig. Tak. Vend tilbage, Frode. Kom. Ja, vi... Okay, Det der, Frode, det glider ned i vandet. Det ligger ned i vandet. kom med det. Ej, så fjernede det. Det er rip. Ja, det er godt nok grib. Jeg fik et... 8, 5, Er det nogle gode ting? 8, 25. Banana, mand. Og banana. Tror du på, at jeg har banana nu? Ja. Jeg tager lige noget suppe ned på hotbaren. Next to a banana. What is the best scene in the world? A banana. Ej, jeg gad altså godt en dag prøve at klare på kuren. Hvordan kommer du... det er så svært at komme derop. Ja, jeg har prøvet at være sådan lidt halvoppe. Der er en, jeg kan se en navnskilt her nu. Men for det første, det er noget pænt hardcore parkour. For det andet, når der er nogen, som skyder og slår andre folk, så bliver det bare lige ting. Get rigt. Jeg tror, der er en bue ting. Jeg tror altså, der er en bue her et eller andet sted. Ja, jeg er Frode, kommer om, du bliver flækket. Jeg kan ikke dække dig hele dagen lang. Det kan du. Der står en runner og skyder efter en anden en. Så kommer jeg med banana. Til banana. Dæk mig lige, jeg skal lige skubbe. Ej, det ville ikke være nederen, hvis man var så god, at man så, hvad nu det hedder, Okay, skal vi ikke bare flække ham igen? Jeg glemmer det hele tiden. Hvad jeg vil sige, at det en svær en dag gik i stykker. Okay, han vil team, skal vi team? Vi flækker ham, han har ja, men vi teamer, og så flækker vi ham. Okay? Nej, det er ikke sjovt. Du bliver plukket efter. Ja, det ved jeg godt. Men ham der, han gør ikke en skid modstand. Satan. Han blokker, han er... For satan, han skader ham der. Ja, ikke også? Skal vi ikke bare lade ham være? Kom. Nej. Jeg vil have et kill, man. Okay. Det bliver skudt efter. Skal vi ikke bare lade ham være og få noget suppe? Jo. Altså, jeg har næsten ikke mere suppe. Godt tip til alle jer derude. Godt tip til alle jer derude. Lad være med at smide suppen væk, fordi I kan bruge det. Ham der, han vil lige flække os. Okay, get rigt. Okay, jeg tror faktisk, det er en af mine bedste runder. Helt ærligt. Only. Jeg har haft Nemo og Spirit hovedet. Vi kan bare lade ham være, Frode. Ja, altså. Altså, vi angriber dem kun hvis vi er egentlig sådan... Jeg fik ham den ene af dem. Gjorde du? Jeg skød ham, dræbte ham med buen. Jeg tror så, den har jeg ikke brug for. Jeg flækker dig bare. Så tror du kan lave makro. Men der er meget mere. Jeg kunne godt bruge lidt hjælp her. Den der jeg kommer. Bare lige have den der suppe. Okay, iskold ham der. Prøv bag dig, ninja. Ja, jeg er hurtig som ninja, det ved jeg. Nej. Jeg nakkede ham. Frode, flygt tilbage til mig. Hvorfor? Der er en, hvad nu det hedder, en knight med 0 dusør. Dusør godt. Men han har 7 drab, så han burde være easy kill. Der er nogle warrior, der er din så. Ej, jeg hader is. Jeg flækker den. Frode, døde du? Nej.
Hvor er du? Jeg er derhen, hvor du var.